Nu har vi en mission. Nu skal vi afsted. Trolden Trine har vi fået spor om, skulle være at finde i en skov her i nærheden. Der er vi på troldjagt, og trolden... Åh, der er noget, der er bagved herovre. Så, der er ikke sket noget. Rolig, rolig, vi skal nok finde trolden. Så, ja, ja. Ja, denne her gang har troldjagten taget os ud til Vestvolden. Det gamle danske forsvarsanlæg. Ej, det er spændende det her. Glæder jeg? Nu bliver det spændende. Ja, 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 roligt. Så er vi her ude på Vestvolden. Og det siges, at der her i terrænet skulle være en trold. Stille holder ud. Åh, der er en gammel bro. Åh, den gamle bro. Det kommer vi her. Det kommer vi, det kommer vi. Pas på, den går nedad. Så roligt. Se lige en gang her. Den gamle bro. Og det siges, at der engang har været trolde her, der brugte broen til at komme fra den ene side af vandet til den anden. Tørsten. Hvem er det, der tramper på min bro? Hold op. Det var broen, var Luna? Lagde du mærke til noget? Så du, om der var nogen trold? Altså, vi kan gå den vej. Eller vi kan gå lige opad her. Jeg ved ikke nu, om vi skal, hvad for en vej vi skal. Så jamen, skal vi ikke lige kigge på kortet? Skal vi kigge på for kortet, Stella? Helt derovre, kan jeg bytte mit fingre. Der er ikke nogen heks, vel? Det er ikke heksetur, vel? Det er en hyggelig troldetur, ikke også, Luna? Nej. Jamen altså, vi befinder os her ude på Vestervolden. Fæstningsanlægget. Og nu kommer vi frem til noget mystisk. Vi skal finde en militærbro. Og så skal vi finde frem til trolden Trine, som måske kan holde os i hænderne, og som måske har lagt noget slik til os. Nu er der noget mystisk. Hvad er det her? Det er lidt mærkeligt. Skal vi prøve at gå derind? Ja. Hvad siger du, Luna? Du var ved at sige noget. Hvad var du ved at forklare, Luna? Men jeg tror, vi kommer hen til den gamle militære bro. Det er i hvert fald det, vi skal finde, kan jeg se på kortet. Hvad siger du, Stella? Lad os se, om vi ikke kan komme ned til broen her. Ja. Hvad siger du, Luna? Der er der en bro. Ja, der er ligesom en bro der. Prøv lige at se her. Det var godt. Vi går videre. Luna og Stella, måske skal I holde hinanden i hånden, så vi kan komme sikkert hen over broen. Åh, tør vi det? Nej, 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 vi skal derind. Kom, Luna. Og så kan Luna prøve at banke på døren. Tør vi? Den er blevet muret til døren her. Kan I se det? Jamen, det er jo fordi, nu bruger man ikke det her forsvarsanlæg mere. Ja, lad os komme over broen. Og I må ikke falde i vandet, fordi prøv at se. I den ene side, der kan vandtrollen måske lige hoppe op med en arm og gribe fat i jer. Så pas på, når I går over. Og pas på her, der kan I falde i vandet. Det hele er meget farligt. Hov, hvorfor er Luna ked? Hold lige Luna i hånden. Hun har brug for lidt modighed. Hun har brug for modighed. Oj. En mystisk gammel jernport. Se, hvor flot den er. Og nu skal vi over de her. Kan vi? Pas på pigtråden. Ej, hvor er I gode, Luna. Og se derovre, der er ligesom noget vandfald. Vandfald? Ja, der er vandfald. Ja, vi når bag. Kan I se det? Sådan en dæmning. Og tænk alle de soldater, der har været her for over 100, måske 200 år siden. Måske trolden har kendt nogle af dem. Vandfald! Ja, ja. Åh, vi skal under den træstamme! Tør vi godt?
Okay. Nu kommer vi til træstammen. Nu skal vi gå under træstammen. Det er lidt mere mudder, end jeg havde regnet med. Ej, har vi sport. Ja, og den skal vi gå under. Det står der på kortet, og den har vi i hvert fald fundet nu. Det må være denne her. Nu må vi håbe, den ikke falder ned, lige når vi går under. Her er vi ved den væltede træstamme. Og det er den, vi skal passere. Så skal far også under. Ja, helt tydeligt. Og det er det, der står i kortet. Øj, den er der. Og nu skal vi videre fremad. Vi bevæger os her ude på voldene og jagt efter Trine. Og vi skal finde Trine, ikke også? Ja. Ja. Luna skal nu sørge for at komme over mudderet. Skynd dig at komme over mudderet. Stella går over og redder hende. Hun skal over mudderet. Uden at der sker noget. Det var godt, I kunne hjælpe hinanden. Det der, det er troldejagt. Det her. Kom så, Pia. Det er jeg så bare til barn. Det er trolden. Kan vi komme over? Ikke mig. Der er ingen, der kan komme over. Der er ingen, der løber. Nej. Og du kan gå herude. Hvad er det for en bygning, vi har fundet her? Måske en... Soldat. Hvad står der på det der? Der står militært område adgang forbudt. Altså, vi er ude på en... Lidt mystisk. Vi skal over hegnet. Vi bliver nødt til at komme over hegnet. Men hvad må der er inde i indhegningen? Vi håber ikke, der er nogen vilde dyr, når vi kommer ind. Nu skal vi prøve at komme over her. Jeg går først over, og så tager jeg jer over, okay? Ja. Vi må nok konstatere, at det gamle kort, vi havde, viste os lidt på vildspor. Og vi har faktisk, kan jeg se terrænet nu, egentlig gået i ring. Så alt det her med voldgraven og broerne, det var egentlig for at lede os på vildspor. Det hele er meget mystisk. Følg med her i troldevideoen. Det her, det er spændende. Hvor blev jeg? Ja. Jeg har ikke løbet. Nej. Luna, kom så. Ja, det er rigtig spændende, ikke også? Og nu skal vi finde trolden, og vi skal have, fundet trolden, og vi skal have set, om der er slik, og vi skal op i Trines hænder. Vi skal op i Trines hænder. Du skal op og sidde i Trines hænder og holde øje, om der er slik. Lad os gå. Nu kan vi gå den direkte vej. Åben lågen, Luna. Stella, åben lågen. Vi skal ud i det åbne terræn, tværs over marken. Kom så, piger. Oh yeah. Nu er vi der snart i hvert fald. Vi er nu her midt ude i det åbne terræn, vi er ved øre. Og vi fandt jo ud af, at vi var måske ikke gået så meget på vildspor alligevel. Der var en låge, der kunne bringe os direkte ud på heden her i mosen. Ej. Der er vort her. Vi skal langt udenom det der, så vi ryger ned i mosens kolde vand. Ja, det viste sig så også, at denne her åbne hede, det var også sådan en fuldstændig våd mose eller sådan. Altså, vi er blevet... Nej, pigerne har gode gummistøvler på, men mine sko. Denied. Gennemblød. Det er den rigtige vej. Fortsæt, piger. Og det der, det er markerskab. Hold hinanden i hænderne her ved mosen. Længere fremme kan jeg se en sort hund. Det hele er meget spændende. Skal jeg tage sutten igen? Nej. Okay, ja, det er meget godt lige at have den. Ja. Se, der er ligesom en bakketop. Måske deroppe er trolden igen. Hvad sagde du, Luna? Jeg kan mærke, at vores strømper. Ja, ved du hvad? Far har meget, meget våde strømper. De er jo helt gennemblødende. Og de også. Og du har også lidt våde strømper.
Og kun en lille bitte. Ja, kun en lille bitte. Og Stella, hun har gode gummistøvler på, så hun har slet ikke gået i strømper. Men jeg kan mærke og høre, at vi er meget tæt på trolden Trine. Så nu skal vi bruge Luna. For Luna ved, hvor at, man skal lede. Lad os prøve. Se, der er en meget stejl bakkeskråning. Jeg ved ikke, om vi kan komme denne her direkte vej. Jeg håber, der er en trold her. Der er ikke nogen trold her. Bare kig lige på kortet. Tror ikke, det er en god idé? Altså, man kan måske gå den vej. Vi kan også gå ud igennem lågen. Skal vi gøre det? Ja. Så går vi over til lågen. Det er spændende. Og det regner, og vi er våde. Det er mudret. Det er godt, det her. Vi vil søge ud her. Fortsæt, Luna. Hvad? Hvad? Vi fandt Trine. Det var godt. Hej, Trine. Hej, Trine. Og vi skal op i hånden. Hej, Trine. Hej, Trine. Skal op i hånden, ikke? Hvad kan du? Ja, hun har hænderne sådan der, så man kan komme op og sidde i den. Ja. Ja, vi skal lige lede godt. Og så skal I altså lige passe på, for der er meget mudder. Bakketop, Trine. Led godt efter i mine hænder. Måske de peger eller viser, hvor der er slik. Det kan også være mit hår. Det er forskelligt, hvor jeg gemmer det. Men kun til søde børn fra i vor. Nå, det er sådan lidt gammeldags. Er du? Ja. Hvem er mere sød? Stella. Okay, så kan det være, der er slik. Vi må rundt og lede i hår, men prøv lige at se. Der er meget mudder, så vi kan blive simpelthen så våde og mudder til. Men jeg skal lige prøve at se. Jeg glider næsten allerede. Der er glat. Ja, der er mega glat. Og I skal op i hånden. Hvordan? Måske kan vi gå den her vej. Jeg glider. Og så er det en god idé, hvor der er noget græs. Der kan man stå lidt bedre fast end direkte på mudderet. Hvad? Oj, Stella er faldet. Oj, der er noget der måske. Nej, det er ikke slik. Luna leder videre. Kig godt efter ved håret. Vi sidder faktisk lige nu ovenpå Trine her. Der er andre børn, der også er på jagt efter trolde. Så både oppe i håret var der altså gæmt blod. Der er meget glat til. Ja, her har vi Stella, og vi er oppe på trolden. Man må godt give noget til andre også, så de ikke har været ude på troldejagt. Men det her, det var den mest mudrede troldejagt, vi har været på. Skal vi ikke bare se at komme hjem med? Det er flot. Stella kan komme helt op på bakketoppen. Yeah! Der er så meget mudder. Hvordan kommer jeg så op? Jeg begynder at glide.
Det var vildt. Det her, det var mudderturen. Trine. Oh yeah. Tak for slik, Trine. Vi fandt det i håret. Men det var også det, der stod på skiltet, i håret eller i hånden. Vi skal ned ad bakken. Så pas på, at I ikke falder. For der kan være glat med mudder. Men pas på, jeg har set, at der er en ræv. Jeg ser ræven og en grævling. Det her, det var en spændende tur herude, men det var også en våd og en meget mudret tur. Men Trine, trolden er i hvert fald bestemt et besøg værd. Ej. Okay. Er det her, bilen holder?